Jeg hedder Asta Olivia Nordenhoff. Jeg startede med at skrive den her digtsamling efter en periode, der for mig var lang, ikke at have skrevet noget, efter min mor var død. Men så gik der noget tid, og så skrev jeg det første digt. Og så var det ligesom om, at resten kom drypvis, men over ikke så lang tid. Det var meget forløsende at skrive det første digt, som ligesom blev retningsgivende for resten af samlingen. Det var sådan noget med at kunne sørge, tror jeg. Jeg prøvede vel i en eller anden forstand at skrive en bog, som ligesom som ikke havde som ambition at skrive sig ind i uendeligheden, men snarere at sige noget øjeblikkeligt om tilværelsen og deriblandt erindringen. Og jeg prøvede at skrive en bog, som kunne rumme at være i affekt, altså som ligesom ikke sidde på den anden side af en erfaring og kunne resonere sindigt eller afmålt, men at være midt i en stærkt følelsesmæssig tilstand. Stederne betyder meget i den bog, altså det er jo helt konkret, er der nærmest heller ikke et digt, der ikke på en eller anden måde indleder med at forankre jeget i rum. Altså sådan, det er som om, at det er et nødvendigt udgangspunkt, og først at være i et fysisk, konkret rum. Men det er klart, at København går igennem som en ven, jeg er nærmest i en eller anden forstand. Gid jeg hed Torben og havde et lettere liv, så ville jeg have stået fuldstændig gennemknippet nede i 7-Eleven og undret mig over, at jeg hed Torben, og det ikke betød noget, hvad jeg hed alligevel. Helt vild, og det retningsløse ville være så indlysende, at man gik på kul, at man ikke var herre i eget hus. Og så man kan få lyst til at slikke på et spædbarn, fordi det er fuldstændig lille. Al den kærlighed, man har. Og det, jeg har mistet forstanden. Hvis et tisnifnuk rammer mig i nakken og smelter ned langs nakken, så knipper jeg fandme alle, jeg ser, eller jeg begynder at græde og stopper aldrig igen. Har modtaget et lykønskningskort fra en kvinde, der hedder Livia. Hun tror, jeg hedder Livia og fyldte 17 i mandags. Alt det ønsker hun mig tillykke med. Tanti, Kari, Auguri, Di Buon Natale står der uden på kortet. Hvilken fryd. Ingen har deres facts straight. Alle har hovedet oppe i røven. Alle har prøvet at være så hede og så hvile lårene mod nogle sten, der hele dagen har ligget i skygge. Alle har været så vidunderligt små.